Noget af det, lærere også kan risikere, ud over at de bliver bedt om at fragive sig deres undervisningsmateriale, det er at blive webcastet. Men skal lærere finde sig i det? Det skal vi høre om nu. Jeg ved ikke, hvorfra oplæsholderen kommer, men Bent Ole Gram Mortensen, professor Syddansk Universitet, du er der, hvor er det dejligt. Skal man finde sig i at blive webcastet? Det håber jeg, du kan give os et bud på. Det finder vi ud af lige om lidt. Godt. Vi har jo hørt en masse i dag omkring forretningsmodeller, og vi snakker jo ikke omkring rettigheder. Nej, vi snakker omkring økonomi. Og ja, jeg føler mig snart som en forretningsmodel i denne her verden. Men når man står som underviser i salen der og kigger ned på dem, der efterhånden kunne være ens børn, ja, de bliver så unge, de studerende, jamen så bliver man jo hurtigt kastet, optaget med, ja, snart sagt, hver mobiltelefon kan klare både lyd og billeder. Og nogle gange så er det ikke bare de studerende. Det kan vi jo ikke rigtig gøre noget ved. De har jo altid kopieret vores bøger, og der er muligvis også nogle af os selv, der har gjort det, dengang vi selv var studerende. Det er jeg for gammel til at kunne huske. Men det interessante, i hvert fald det, jeg skal tale om i dag, det er jo, når vores egen institution, arbejdsgiveren, siger, jamen, halløj, nu optager vi lige dig, Jensen, og så kan vi jo lave e-learning og fjernundervisning. Jeg arbejder selv på et institut, hvor vi har fjernundervisning. Ja, ja, man kan godt se på Maersk Line et sted i en bugt langt fra Danmark og læse jura. Man skal bare indskrive sig på Syddansk Universitet. Tag den, København. Nå, men det kræver jo ligesom, at der er nogen, der stiller op og siger, ja, vi vil gerne blive webcastet, som jeg nu også står her og bliver webcastet, om end i en anden situation. Og lad mig slå helt fast, det kan underviseren godt sige nej til. Selvfølgelig kan man sige nej. Der er mange gode grunde til det, ikke blot de ophavsretlige, der er også nogle persondataretlige ting, vi her kan håndtere. Det kræver et samtykke, når vi skal webcastes, og vi skal lægges ud på nettet, når det skal videregives og formidles. Og det er der selvfølgelig nogle gode grunde til. Vi skal kunne kontrollere, hvad vi bliver udsat for. Vi har jo før set, at rapporter udfærdiget af forskere, ja, der er der sket en efterfølgende redigering, og det er selvfølgelig også noget af det, vi gerne skulle kunne undgå. Og der er jo selvfølgelig også det der med det økonomiske i det, som vi jo har hørt flere gange nu. Ja, Jensen, nu har vi så optaget hele deres undervisning. Tak for denne gang. Det har jeg ikke hørt om, det skulle ske nu. Altså personligt vil vi jo hellere sige, at nu har vi fået optaget hele vores undervisning, så kan vi godt læne os tilbage og bare trykke på en knap, og dermed er vores arbejdsforpligtelse fuldført. Den går jo så heller ikke. Undervisningen er meget mere, end at de studerende har adgang til lidt webcast hist og her. Når man lader sig optage, og det gør de fleste af os jo en gang imellem, så er der det der med samtykke. Det er så besværligt, at man skal aftale noget med folk. Det synes mange organisationer i hvert fald. Her på UBVA, der har vi rent faktisk lavet nogle standardaftaler, man kan lige gribe fat i. Dem vil jeg da gerne plædere for. Men den der aftale, skal den være individuel, eller skal det være kollektiv? Er det noget, man kan lade sin fagforening, som man måske og måske ikke er medlem af, aftale for sig? Der skal nok med til, at en fagforening på underviserens vegne kan give samtykke til, at man kan optages. Medmindre man ligefrem har givet dem fuldmagt, og det er jo også noget individuelt, så skal det nok være et individuelt samtykke. Og sådan et samtykke,
det kan man altså træde tilbage fra. Man kan træde tilbage fra det, når man forlader stedet, når man lader sig pensionere, eller bare når man synes, at den webcast, man lavede for 5 år siden, bare er blevet for forældet i forhold til udviklingen i ens fag, eller måske bare er begyndt at ligne noget ala skole-tv fra 1970'erne. Så skal man altså kunne stoppe det her. Og vi kan jo også spørge os selv, hvad den dag, man forlader institutionen, går over til konkurrenten? Ja, Jensen, nu er de jo ansat hos os, men jeg kan se, at de stadigvæk optræder for vores konkurrent. Ja, konkurrent. Sådan tænker nogle uddannelsesinstitutioner en gang imellem i dag. Det er jo markedsstaten, der slår igennem, og vi averterer efter studerende og prøver at trække dem ind fra naboområdet. Så det er nye tider, og det rammer selvfølgelig os her. Og selvfølgelig skal man jo kunne sige, jamen okay, nu har jeg skiftet til nabouniversitetet, naboerhvervsskolen, og så optræder jeg altså ikke længere i lyd og billede for jer. Sådan må det være. Men så kommer alle de her små knep. Nu bliver det pludselig gjort til et led i ansættelsen. I forbindelse med ansættelseskontrakten får man lige stukket denne her forlagskontrakt i hånden. Hvordan i alverden håndterer man den? Man ser her, vil gerne have et job, og så skal man også lige skrive under på en forlagsaftale. Ja, det logiske svar er jo at sige nej, men hvis man vil have et job, er det måske et mere teoretisk standpunkt, end det er et reelt standpunkt. Jeg skal ikke kunne svare på det. Jeg synes i og for sig ikke, at det er fair at lave den form. Og jeg må så også sige, at når vi det offentlige ansætter folk, så er det jo forvaltningsagt. Vi har underlagt god forvaltningsskik, og jeg tillader mig alle taget at tvivle på, at det er god forvaltningsskik i forbindelse med en aftale om ansættelse, en forvaltningsakt, og også lige at presse en privatretlig aftale omkring en forlagskontrakt ned i halsen på den håbefulde kontrakt, eller den håbefulde kommende ansatte her. Så hvad gør vi i fremtiden? Ja, det er der ikke rigtig nogen, der ved. Vi kan bare sige, at det er noget, vi kommer til at arbejde temmelig meget med fremover. Og jeg kan kun opfordre undervisere på alle niveauer til at stå fast. For ellers bliver det ret hurtigt kommercialiseret, og vi vil miste endnu mere indflydelse på det materiale, vi laver, end vi allerede har gjort. Tak for opmærksomheden. Mortensen.